har længe tænkt på, at jeg godt kunne tænke mig at indspille. Altså, det er bare, fordi det er sådan en stor ting, man skal sætte i gang. Hvis jeg bliver bestilt til at skrive noget til nogen, så har jeg opgaven at lave værket, og så når det er lavet, så får de noden, og så kan det være, at de spørger, om jeg vil være med til en prøve, for lige at kommentere, om de har forstået stykket rigtigt. Men så har jeg jo ligesom også lagt den fra mig på en eller anden måde. Så det er noget andet, når jeg også påtager mig den der udøvende rolle. Det er udfordrende helt sikkert, fordi at jeg har alle roller. Både den, der skal stå for at arrangere prøver og booke studier og lydmænd, og musikere og søge penge til projektet og ja, alt. Samtidig med, at jeg jo også er den kunstneriske leder og den udøvende. Altså det har været et stort puslespil at få dage og tidspunkter og det ene og det andet til at passe sammen. Hele det der logistiske ting, det har givet mig en lidt søvnløshed nogle gange. Altså skal vi prøve at tage et helt tag mere, og så kan, hvis det sådan går rimelig godt, så kan vi hoppe ind og klippe nogle steder. Lige præcis. Lad os gøre det kunstneriske pres fra mig selv om, at kan jeg nå at lave noget, jeg kan blive glad for på så kort tid. Så hele det der følsomme med, at det er godt nok det, jeg får lavet, og når vi så endelig er i studiet, bliver det også godt nok. Og jeg selv satte mig selv i den udøvende rolle, så jeg skal jo også kunne leve op til det. Nu stiller jeg jo rimelig store krav til dem, der er medvirkende på CD'en, så det gør jeg jo også til mig selv, og kan jeg nu leve op til det? Det er bare mega fedt, at ens eget musik får lov at blive indspillet. Netop fordi, når man indspiller, så er det jo med formålet at få nogle rigtig gode udgaver af den musik, man har skrevet. Men så er det netop også det sårbare i, at man gerne vil have den gode indspilning. Og kan man nu så få den?